Dalix, velkommen tilbage til vores Sky Exchange 2 Lite serie. Jeg har spillet herinde et par timer siden sidste afsnit, og der er begyndt at spawne en masse dyr herovre. Det er rigtig godt. Jeg har også brugt den her platform til at plante træer og fælde dem, for at få nogle penge. Hov, hej hund. Skal lige passe på, at vi ikke rammer de her hunde her. De bliver super sure. Men nu har vi fået køer endelig. Jeg har lavet dem være, sådan, så I lige kunne se, at de rent faktisk var her. Der har også været en gris, som jeg tidligere slog ihjel, så jeg nu har kogt pork chop hernede. Men nu kan vi rent faktisk få kogt beef halløjsa ting her. Så lad os smide det her herind, så den lærer det. Learned. Og det samme med læder. Der læder er vigtigt. Det skal vi bruge sådan nogle forskellige ting. Hvordan går det med den her? Sådan. Joink. Put den derind, så vi kan lære den. Sådan. Så har jeg også fyldt den her op nogle gange og tømt den og tager det her cold cook ud. Jeg smidt det her over i, så vi har 124 af dem nu. Og de her spande her med creosote oil, dem har jeg også bare taget ud og puttet i sådan en kasse, der står her. Så har jeg været herinde og bygget en lille smule. Vi skal nemlig finde en måde at skaffe en masse penge på, eller hvad man skal sige. Jeg kalder det penge, men det er det jo i virkeligheden, ikke? Der er en ko herinde. Okay, hej. Skal vi lige... Oh, shoot, jeg ramte ham der også. Oh. No. Nej, han myrdede mig til at døde af det. Okay, lad os se, om vi kan få fat i vores ting. Det er ikke første gang, det er sket. Når man ikke har noget armor. Det kan være, jeg skulle lave mig noget armor, faktisk. Nej, han er stadigvæk sur. No. Nej, nej. Er han snart ved at være død? Okay, sådan. Jeg fik revenge. Nej. Okay, det her er så lidt et problem. Lad os lige få vores ting her. Ja, fordi jeg har lavet en ting herude. Lad os lige få orden i de her ting hernede. Nej. Det kan være, jeg skal lukke det her. Har jeg nogle blokke med? Jeg har ikke nogen blokke med. Lad os se. 1, 2, 3. Og så den der dernede. Og så min mad. Okay. Fordi jeg har været herinde, og så har jeg stået og myrdet en masse af dem her. Lad os lige spise, faktisk. Og så derude på den anden side kan I se, at jeg har lavet nogle hoppers, som peger ind i den kiste, der står hernede. Og så har jeg kunnet stå her og møde dem her, fordi så kan vi få guld. Men hvad der er endnu vigtigere, det er faktisk, når de dropper deres guldsvær. Fordi guldsvær er rigtig mange penge her. Jeg ved godt, de larmer lidt, men det må jeg altså lige leve med. Jeg har også lavet den platform, der er herude, noget større, så der spawner flere. Og som man kan se, så spawner der også en masse ghasts. Ja. Og det er lidt et problem. Vi skal også have en ghast til på et tidspunkt, så det kan være, at jeg kan skaffe sådan en. Okay, men I kan se, tingene de rører herinde i. Og det der, det er faktisk lidt et problem, fordi nu går der ild i gulvet og i hopper og sådan noget. Og så de ting, de dropper, de brænder op. Så kan jeg åbne her, fordi XP'en kan ikke komme igennem. Fordi det falder ned i de her hoppers. Lad os lige slukke det her ild. Så jeg har været herude og... Hov, hov, hold op med det. Jeg har været herude og gjort den her platform større. Au, nej. No. Okay, det er farligt at være herude. Okay, løb væk. Ah, nu smadrer den ind. Okay, det er ikke så godt det her. Ja, nu smadrer den ind i kisterne. Jeg ved ikke om... Det var... Ah, okay, vi har nogle ting her, ikke godt nok. Lad os lige lukke det her hul. Sådan der. Og så skal han... Jeg skal have lavet en ny farm herinde. Fordi en guldfarm vil være rigtig godt. Lad os komme ud herfra. Inden de myrder os. Nu fik vi guldsvær her. Det var det, jeg lige ville vise jer. At de her, som vi fik, men de dropper en masse af de her guldsvær, når de dør. Og hvis I prøver at se her, så er det faktisk 3.000 hver. Så i forhold til mange andre ting, så er de rigtig meget værd. Lad os putte det der derind, og guld er også meget værd. Sådan der. Dem der kan vi ikke putte ind i, og pengene putter vi stadigvæk bare herind i. Men der er nogle ting, jeg gerne vil nå i dag. Jeg vil godt have lavet en anden mobfarm, og så kunne jeg godt tænke mig at få sat noget enchanting op, for nu har vi jo læder, så nu kan vi lave enchanting. Så jeg tror, jeg vil rive den der mobfarm ned, og så vil jeg gå i gang med at bygge en ny. Lad os se, jeg har også skiftet over til diamantsvær og diamantøkser, når jeg gik rundt og fældede træer, fordi jeg er ved at have så mange penge, at det er ikke noget problem. Eller penge er det jo ikke, men jeg er ved at have så meget EMC, så jeg tror lige, vi rykker den der ned, og ja, så kommer vi tilbage, når jeg er klar til at bygge noget af det der. Lad os se, om vi overhovedet kan
Om vi overhovedet kan lave det der enchantment. Så vi skal have leather, vi skal have paper, vi skal have wood. Så det er ligegyldigt, hvad farve der. Så skal vi have diamanter, to af dem. Og vi skal have obsidian, fire af dem. Og hvad skal vi ellers have? Så skal vi have en bog, men det laver vi der, okay? Så hvis vi starter med at lave en bog. Whoop. Sådan. Så kan vi bare lægge den her ind i. Boop, så har den lært den, og så kan vi lave alle de bøger, vi vil. Så kan vi lave en bookcase. Sådan. Den er spruce. Det gør ikke noget. Den kan vi også lige putte derinde i. Og så har den lært den. Så kan vi lægge alt det her væk. Så kan vi lave et enchantment table. Sådan. Så skal vi have en bog. Sådan. Og det er 16.000 værd. Så kan vi lægge den derinde i. Oh, nej. Derinde i. Så den lærer den. Og så kan vi tage det ud. Og så kan vi tage bookcases ud. Det er ikke sådan, man staver. Så der skal vi have. Tag bare 64 ud. Og så skal jeg sætte det op et eller andet sted. Og så kan vi gå i gang med en chart, men før vi kan gøre det, så skal vi have en masse levels. Så lad os lige gøre sådan, så vi begynder at få nogle levels. Jeg har også taget en bue og nogle pile, for at kunne få deres opmærksomhed derinde, de der zombie pigmen. Men jeg vil lige gøre nogle ting klar og tilbage lige om lidt. Jeg er lige ved at rydde op her. Jeg har fjernet vandet og de her kasser, og har flyttet tingene herover. Jeg er faktisk ikke sikker på, hvad der sker, hvis jeg ødelægger den her, om den husker de ting, der er i den. Så jeg tænker, hvis vi lige prøver at lave en ny af dem. Se, vi skal bruge obsidian 4, og så skal vi bruge stone 1, 2, 3, 4. Sådan. Og så skal vi se, jeg har opskriften der. Hvis jeg nu, giv mig den der igen. Hvis jeg nu sætter den her et andet sted, for eksempel hernede, og jeg har taget mobfarmen ned. Den husker det, og den husker, hvor meget EMC vi har, okay? Det er rigtig godt, fordi så kan jeg tage den her væk. Hvordan ødelægger man den her? Det er en hakke, okay? Fordi det er obsidian. Okay, og vi kan tage den der væk. Vi kan også lave en håndholdt en her. Jeg ved ikke helt, hvad det her er. Det kan være, at vi skal bruge de her dark matter blocks, og de er voldsomt dyre, prøv at se. 139.000. Og vi skal bruge 4 af dem her, så det er 2 millioner for at lave den. Så det er ikke noget, vi kommer til at gøre lige nu. Men det ser ud som om, at vi bare kan flytte den her. Og så har vi stadigvæk adgang til tingene. Så det er super. Okay. Jeg vil bare lige se, om jeg kan flytte den uden at miste noget. Nu ved jeg også det. Okay, så har jeg fået lavet en lille platform her. Jeg har flyttet tingene. Jeg har også lært mit bord at lave sig selv, hvis man kan sige det sådan. Altså, jeg kan lave flere af de her transmutation tables. Det koster ingenting, så... Jeg har sat en op der, og der er en derover, og der er en derover. Og så kan vi lige skal have dem over det hele. Det er ligesom at have et ME-system, du kan rende tilbage til hele tiden. Det er perfekt. Så jeg tænker, hvis vi nu laver den her 3x2, sådan, så jeg vil have monsterne, de skal spawne op i luften og falde ned her. Og jeg kommer til at løbe forbi her hele tiden, fordi jeg skal derover. Jeg ved ikke, hvad vi skal have derover endnu. Men det kunne være fedt at have et mob-system, der er heroppe i luften. Så hvis vi nu går... Det jeg plejer, det er at gå 22 blokke op. Jeg skal lige lave en kant rundt her. Og dem, der har set mig lave de her mobsystemer før, de ved udmærket, hvad det her der går ud på. Jeg laver bare et helt almindeligt standard mobsystem, hvor de spawner. Fordi det her det er en void-verden, så spawner de helt vildt. Så lad os lige få det her taget ned igen. Vi skal den der væk. En grund til at bruge hjørnerne. Så den der væk, det kunne også være, at jeg skulle opgradere til en diamanthakke faktisk. Okay. Så de skal lande her, det vil sige, at vi skal gå 1, 2, skal vi lige have den der, de der væk, og skal vi bruge den her over. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 16, 17, 18, 19, 20. Så falder de 20 blokke, så vi kan godt gå 1 eller 2 mere op. Det betyder ikke så meget, fordi de skal alligevel dø, når de lander dernede. Men de skal helst ikke dø af selve fald. De skal stå dernede, så jeg kan slå dem ihjel selv. Så går vi 8 ud, så det er 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Og så skal vi have en mere til væggen. Der kommer til at være en væg herhenne. Og så går vi ud her. Du. Sådan. Og det samme herovre. Den fjerner vi senere. Og her skal der så løbe vand.
Okay. Så jeg har også taget vand med herop. Så laver jeg det samme ud til den side, altså hvor vi laver ligesom en kanal, så der går, den går 8 ud her, så det var 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, og det er længden på vandet, der kan løbe, det er 8, det er derfor. Så skal vi have en væg her, og så går vi ud herover og så videre. Det gør jeg lige hele vejen rundt. Sådan. Så har vi det hele klar her. Det er her, hvor vandet skal løbe i de her. Så skal vi en op, boop, hele vejen rundt, og det er godt, at vi har en diamant builders wand her. Så nu er der to blokke ned her. Det betyder, når monsterne de falder herned i, så kan de ikke hoppe op igen. Og det, når der så er vand hernede, så skubber det dem herhen, og så falder de derned. Okay, så skal vi så have fyldt ud hele vejen over, så vi laver de her plader, hvor monsterne skal spawn på. Så vi gør sådan her først, og så går vi over på den her måde. Og her gør det en kæmpe forskel, at du har den her builders wand. Fordi her er så spawn-platformen, som monsterne de spawner på, og så vader de derned og bliver skubbet helt derned. Så jeg fylder lige alle dem her op. Vi skal også have en mur hele vejen rundt her. Hov, ikke den der. Sådan. Og så videre herover. Og den skal være... Den skal være tre høj. Det vil sige, der kommer en, der kommer et loft her. Som I kan se. Og så kan bonsen spawn herinde. Grunden til, at den kun laver to høj, det er fordi, så spawner der ikke endermænd herinde. Hvis vi laver den tre høj, så kan der spawn endermænd herinde, og når de så falder ned i det her vand, så teleporterer de et eller andet tilfældigt sted hen på øen og begynder at fjerne al min jord og sådan noget. Og det gider jeg ikke. Men jeg laver lige resten af det her på de andre tre sider, og så kommer jeg tilbage. Så har jeg fået det lavet, så skal vi gå op her. 1, 2, og det gør den hele vejen rundt på grund af den her. Jeg ved ikke, om jeg har nok blokket til det her. Men nu må vi se. Vi skal også op ovenpå og huske at sætte fakler og sådan noget. Høh, skal jeg hoppe tre blokke. Det er glemrende. Okay, sådan. Og så skal vi have lukket hele vejen over her. Jeg håber godt nok, at jeg har nok blokke med. Jeg har ikke lavet en vej at komme herop igen. Så nu må vi se. Bup, det havde vi. Godt. Så kan vi lige sætte noget lys herinde. Vi har også kun lige nok blokke. Okay, det er fint nok. Så skal vi lige lave, så vi kan komme rundt heroppe. Det her, det er som sagt spawn-platformene, så. Så heroppe, så skal vi lige lave en evig vandkilde, fordi vi får brug for masser af vand. Så sætter vi en vand der, der, og så kan vi fylde dem herop. Og her skal vi så have vandet i hver side hernede, sådan. Og den der, den registrerer, ikke? Så kan vi tage vand her i midten. Jeg ved ikke, hvad der sker her. Der er et eller andet helt galt. Giv mig noget, giv mig mere vand. Så kan jeg hænge derovre. Tak, så kan vi tage vand der i midten. Okay. Og det løber lige nøjagtigt hen til kanten her. Fordi de er 8 lange. Samme gør vi herover. Og det samme gør jeg der og der. Så er der vand over det hele. Så skal vi bare lige have fjernet de her fakler. Up. Se, væk med dig og dig. Sådan. Og vi skal have fyldt de her hjørner op igen. Det er bare så lidt nemmere at komme op, når jeg falder ned. Hvilken man... Oh, shoot. Sådan, og så... Oh, så skal vi derover. Og fjerne den der fakkel. Væk med dig. Tilbage igen. Så den er sådan set færdig, den her mobfarm. Det går meget hurtigt at lave, når du har de her builders rounds her. Hvis du skal bygge den i vanilla, så tager det 20 minutter eller en halv time eller sådan noget. Her der tog det ikke engang 10 minutter. Så væk med den der. Og den her. Og så er der helt mørkt herinde nu. Så monsterne de spawner på de her platforme. Og så monsterne de begynder at gå rundt sådan, uden rigtig noget formål. Og så når de falder ned her, så bliver de skubbet ned og falder derned. Så den her mobfarm, den fungerer også i vanilla. Så I er velkommen til at bygge den. Så skal vi lige have lukket her. Og så skal jeg lige sætte nogle fakler herop. Jeg tror bare lige vi gør det hurtigt. Normalt så vil jeg sætte sådan et bestemt mønster, sådan gitter, eller hvad man skal sige, hvor jeg er sikker på, at alle monsterne, eller alle blokkene bliver lyst op. Men det kan jeg gøre senere, hvis det er. Jeg skal bare lige sørge for, at monsterne ikke spawner her ovenpå. Det kan vi ikke have. Det gider vi ikke. Så den får lige rigeligt med fakler. Sådan. Så skal jeg... Wow. Jeg skal bare lige finde ud af en måde at komme ned på. Lad os lige spise. Sådan. Okay, vi skal have en mere. Hvorhen kan vi komme ned? Vi kan komme ned herover. Åh, der er creeper dernede. Det er ikke så godt.
Hvad gør vi ved det? Hvad gør vi ved det? Vi kan måske komme ned her. Så sætter jeg en vandblok der. Jeg har mit svær, så jeg burde kunne forsvare mig. Okay, så kan vi samle vandet op igen. Jeg skal bare lige sørge for, at der er vand at lande i, når vi kommer derned. Sådan. Oop. Og hvorfor er der creeper hernede? Der må være et sted, der er mørkt nok til, at monster kan spawne. Og jeg har lagt min bue fra mig. Okay. Lad os se, om vi kan komme hen og nakke ham herhen. Svøm. Okay, der er godt nok kun én. Nej. Åh, de bølle. Det var min egen skyld. Fordi at jeg kunne ikke gå tilbage i det der vand. Okay, det ser ikke ud, som om der er andre hernede. Lad os lige fjerne det her, så jeg kan komme forbi. Og så kan vi lige fikse det her. Sådan. Jeg ved ikke, om jeg skal lave det her orange træ her om til noget andet. Jeg ved det ikke helt. Hvad synes I? Godt. Den her, den er næsten færdig. Vi skal bare lige have... lad os se. Vi skal have lavet nogle half slabs. Sådan. Og så skal vi lige... Ja, fordi... Ja. Skulle jeg nok have gjort inden. Vi skal nemlig have dem her på her. Sådan, så de lander på de her half slabs. Sådan. Og så kan vi sætte... Sådan. Og nu er de monsterne, de har taget rigtig meget fall damage i hvert fald ned, så de dør af et slag. Så kan vi fjerne de her hernede under. Sådan. Fordi så kan XP'en komme under, forbi, nedenunder, eller hvad man skal sige. Så når jeg slår dem ihjel, så kan jeg... Så det XP, der lander over på den anden side derovre, det kommer herover til mig, hvis man kan sige det sådan. Men nu er den her i hvert fald klar. Jeg vil lige fikse det her. Sove. Sprang min seng i luften også? Det tror jeg, den gjorde. Ja, jeg fikser lige det her. Så er hullet blevet lappet her. Jeg har sat en ny seng op. Jeg har flyttet min crafting table med bord herover. Og nu kan vi så sådan set bare gå her. Man skal ikke gå helt for tæt på, fordi så kan creeperne i den anden side se dig. Så på den her måde kan vi få rigtig meget XP. Vi får rigtig mange drops på de her monster. Så det er en rigtig god ting det her, men vi kan gøre det endnu bedre. Lige gør sådan her. Se om vi kan få tyndt lidt ud i dem. Yes, sådan. Så I kan se, at den fungerer rigtig godt. Så skal jeg herover samle de her ting op. Og så videre og så videre. Og alle de her ting, vi samler op. Så se, hvad har vi nu? 301.000. Og det var bare lige, I så hvor kort tid vi gjorde det der. Lad os lige putte det der ind i. Sådan. Så der fik vi de 7.000. Bare lige ved at slå dem ihjel, der stod derop. Men vi kan gøre det endnu bedre. Vi kan nemlig, der er de her spikes med i den her modpack. Vi har wood spikes, som gør, at når monsteren de lander på dem, så står de og tager skade, indtil de er et halvt hjert tilbage, og så bliver de stående, så de dør ikke. Og det er, hvis du selv vil gå hen og slå dem ihjel. Så er der stone spikes, jeg ved ikke, hvad de gør. Iron spikes, de gør vel det samme som stone, men jeg ved ikke, hvad forskellen på de her to er. Men gold spikes, de gør, at monsteren dropper experience, og det er super. Og til sidst, diamond spikes, det gør, at monsteren dropper player kill only items. Så for eksempel fra en zombie, er du heldig nogle gange at få en gold ingot. Og hvis du laver diamond spikes, så kan du få det. Og I kan se, når jeg går og slår dem her ihjel, så får vi de her mønter og de her penge, som vi skal bruge senere hen. De vil også blive droppet, hvis vi laver diamond spikes. Men det, vi er interesseret i lige nu, det er faktisk, XP. Så lad os lave nogle af de der... Lad os lave nogle af de der gold spikes i stedet for. Så jeg ser, hvad skal vi bruge til dem? Vi skal bruge 3 guldsvær og en guldblok og 3 af dem her. Sådan. Og 3 af dem her. Det er simpelthen sådan et dejligt system, det her. Sådan. Så laver vi 4 af dem. Så smider vi den her ind i, så den kender dem. Sådan. Og så kan vi lige tage 3 mere ud. Sådan der. Så skal vi også lige have nogle blokke af en eller anden art. Vi tager bare nogle stone bricks, sådan, fordi vi skal lige lukke af, så monsteren de kommer ned imens vi gør det her. Så hvis vi lige gør... ikke endnu der. Nej, hvad laver jeg? Alex, gør det ordentligt. Sådan der, okay. Så kan vi nemlig lige fjerne dem, der er kommet hernede i forvejen, og så lander de op på de der blokke deroppe imens. Det er en måde, man lige kan slukke på sin mobfarm på, mens, hvis man skal lave nogle ændringer på den. Sådan. Så kan vi tage dem her væk. Og fordi der er låg på deroppe, så kommer det ikke ned i hovedet på os. Det er super. Så kan vi lige sætte der. Og så kan vi sætte de her gold spikes på.
Okay, så skal vi have nogle half slabs. Lad os se, om vi kan lave nogle af dem. Jeg har nogle i forvejen, jeg tror ikke, det er nok. Så vi laver lige nogle flere. Sådan. Og så skal vi åbne den her. Og så skal vi have half slabs. Vi skal faktisk ikke have det hele vejen rundt. Vi skal faktisk kun have det... Vi skal kun have det et sted. Vi skal have det... her skal vi have en half slab. Sådan. Og grunden til, at vi skal have det, det er sådan, at vi kan få de items ud, der kommer herinde. Og XP'en ud. Okay. Så kan vi sætte dem her væk. Au. Jeg gik ind i de der. Det er ikke så godt. Vi kan også lave noget andet, inden vi åbner. Vi kan få fat i nogle hoppers. Vi kan også lave et andet system senere hen. Men nu starter vi lige med det her. Og så en chest. Det er ikke sådan, man større til chest. Sådan to af dem der. Og dem kan vi så sætte herovre. Sådan. Og så kan vi lige lave et par hoppers. Det kan vi ikke, fordi den kan ikke samle op igennem dem der. Hvis der var en grund til det. Okay, det kan vi ikke, fordi... hoppers, de kan ikke samle op igennem en hel blok, og det her, det tæller som en hel blok, så det må vi gøre senere. Lad os lige fikse det her, og lukke dem ud igen. Det her, det kan godt være lidt tricky. Sådan. Den der. Den der. Den der. Den der. Nu falder de alle sammen dernede og dør. Hvilket er godt. Og nu kan I se, nu kommer XP'en ud. Men vi... Items er lidt svære at samle op, vi skal sådan hen... og hente dem hen sådan her på den her måde. Ja, og hoppe op i hjørnet for at samle de her items op. Og det er så her, at det ville være godt, hvis vi havde en, nogle hoppers, der kunne samle dem op. Men det kan hoppers ikke gøre igennem de her blokke her. Vi kan så lave sådan et tog, der kører rundt hernede. Og samle op med en hopper minecart. What the? Hvad skete der? Og hvordan skete det? Jeg ved ikke, hvad der skete der. Åh, det skete igen der. Jeg panikker en lille smule lige nu. Der er kommet et hul et eller andet sted. Der. Okay. Vi lukker lige her. Åbenbart de her diamants, eller de her spikes, de er gået i stykker. Er der kommet hul i maskinen her? Der er hul i alle mulige andre ting her. Okay. Jeg lapper lige det her, så kommer jeg tilbage. Så tror jeg, der er ved at være styr på tingene igen. Jeg skal lige af med alt det. Jeg gik helt i panikmode der. Lad os lige komme af med alle de her ting igen. Put de der ind i. Og så kan jeg tage mine ting her. Okay, det der kan ske, det er, at når en creeper den falder ned, hvis den har et target, altså hvis den har et mål, som den tager ting til at springe i luften, når den kommer ned. Så hvis den lander i nærheden af spilleren, så kan den springe i luften lige så snart den lander. Jeg ved ikke, om det nogensinde er sket for jer. Så jeg går ud fra, at der er en creeper, der har set mig på vej ned, og i det den så lander, så springer den i luften. Jeg tror, det var det, der skete. Og det er selvfølgelig lidt uheldigt. Men okay, det er så derfor, vi skal have ting til at samle op herinde. Men I kan se, at vi får masser af XP, vi får masser af drops. Så det her, det er super duper. Godt. Lad os prøve at se, vi kan smide alt det her ind i igen. Vi kan bare tage det hele ud, hvis det er på et andet tidspunkt. Det der, væk med det. Så jeg tror, der er ved at være ryddet op her. Væk med dem der. Og dem der kan jeg ikke... De kan ikke være inde i systemet. Jeg kan jo, fordi de ikke har en MC-værdi, men det har de ikke. Så nu kan jeg stå her. Og det var derfor, jeg lavede det her lille hul. Det er sådan, så XP'en kan komme ud. Hvis jeg har lukket det her, så vil XP'en ikke kunne komme ud. Okay? Men nu kan vi lave... Nu kan vi få en masse XP. Jeg kan sætte et enchantment sted op, et eller andet sted, jeg ved ikke lige, hvor det skal være endnu. Det finder vi ud af. Så vi er i hvert fald kommet lidt videre. Vi har fået en mobfarm. Vi har fået dyr herude til at spawne. Så nu kan vi få, få en masse gode ting her. Jeg ved ikke rigtig med alle de her hunde her. Det kan være, at jeg skulle lave mig noget armor, så jeg kan overleve, når hundene bider i mig, eller sådan noget som det derovre, det sker. Hvis ikke du har noget armor på, så dør du bare øjeblikkeligt. Lad os lige prøve at tage noget jern ud. Og så lave noget armor. Sådan. Og sådan. Boom. Og whoop. Og sådan. Bop, bop. Og så putter vi bare det hele her ind i igen. Okay, og så kan vi tage en af hver ud. Hvor blev det af? Der. Sådan, så kan vi tage det på. Aha!
Så er der styr på sagerne. Det er jo bare dejligt. Okay, det er ikke en særlig køn mobfarm det her, men den er virkelig, virkelig effektiv, som I kan se. Og det er nemt at få en masse XP, og hvis jeg vil, så kan jeg gå hen og hente items, jeg hopper op her i hjørnerne. Og forhåbentlig ikke lige, når en creeper kommer ned. Så, men så skal vi så have fundet på en eller anden måde at samle tingene op på automatisk. Men det skulle ikke være noget problem. Men jeg tror, det er nok for i dag. Vi fik lavet en mobfarm. Vi har fået nogle dyr. Vi var inde og kigge lidt inde i, i Nether. Og vi fortsætter med at få ting fra den der coke oven derovre. Det er rigtigt nok. Så skal vi finde noget, vi skal have derovre. Og ja, vi må se, hvad vi finder på næste gang. Tusind tak, fordi I kiggede med. Hvis I kunne lide afsnittet, så ved I, hvad I kan gøre. Og så ses vi alle sammen næste gang. Pas på jer selv. Hej hej.